Er vi i gang? Okay. Ja, jeg er træt. Velkommen til vores Askers video. Den tager nok lige lidt tid, fordi vi er ikke så gode til det der med at filme. Nå, Maria Rohr, Cap eller Hu? Cap? Cap. Hun spørger også om, er det sjovt i Latvia? Ja, det er meget sjovt. Det er super hyggeligt. Super duper. Sofia spørger, hvad er det pinligste, jeg har oplevet? Det var nok med, at hans søster fik lukket mig og Emil op på sådan en karaoke-scene, der var. Gik 10 sekunder, så var folk ikke. Hvor kender I hinanden fra? Skolen, tror jeg. Skolen. Ja. Skal vi se. Maria, hvad så I? Det gider jeg ikke svare på. Hvad vil I gøre, hvis jeg sprang ud som lesbisk? Held og lykke. Fucking siger sådan noget. Så har en chance, altså. Hvem ved? Hvad Hvad siger I til Justin Bieber? Intet imod ham, men han har ikke tid. Min mor siger, at jeg ikke må snakke grimt. One Direction vs. Justin Bieber. Ja, min mor sagde, at jeg stadig ikke må snakke grimt. Jeg har lige snakket med hende, så. One Direction. Blondiner vs. brunetter. Blondiner. Begge dele. Kage vs. is. Is. Mørk eller lys chokolade. Lys. Lys chokolade. Stik eller blad. Ballade. Det er på hvilket blad. YouTube eller Facebook. Facebook. Begge ting. Hvor grim er Victor fra 1 til 10? Jeg svarer ikke. Nej, jeg lader også bare være med at svare. Jeg vil helst ikke sove nogen, altså. Kan I have det som, I startede med at have det? Ja. Håber I nød det, tror jeg. Hej.